Kom så i gang! Kom så, Tanja! Dine skilte, de er heller ikke synlige mere. Okay, er I færdige? Nu må vi... Nej, det er hele sangen, du skal stå og danse. Okay, Kom i gang! Ja. Ja, hvad så? Hun siger, hun kun er 23. Kom så, Tanja, vis, du er 23! Stop! Cut in! Stop! Nu har jeg 2 videoer med dig, Tanja. Det skal du ikke spare. Hvorfor lige art? Hey, så skal du tage billeder af det, der jeg ikke har. Nej, vi bliver lagt det på YouTube. Hallo, Dennis. Ej, det tog du ikke med, Lotte. Jo. Oh yeah.